Ja, i dag er der en lille video til jer igen. Den handler om Heron's formel, og lad os bare komme i gang. Formlen kan bruges til at udregne areal på alle trekanter. Det vil sige, det er lige meget om det er en spidsvinklet, stumpvinklet, retvinklet, ligesidet eller ligebenet trekant. Det er dog vigtigt, at man kender alle, eller det er nødvendigt, at man kender alle længderne på siderne i trekanten. Ellers kan man ikke bruge formlen. Det er jo den gængse trekant, og her har jeg bare taget et eksempel, en spidsvinklet trekant. Og for at kunne komme i gang med formlen, skal vi beregne en faktor, som hedder s. Faktoren s udregnes ved at sige en halv gange med a plus b plus c. Og rent faktisk, så er det en faktor, som når man regner den ud, giver den halve omkreds af trekanten. Den skal så videre indsættes i vores arealformel, som ser således ud. Den store A er jo står for arealet, og det er lige med kvadratroden af vores faktor s gange med s minus a gange med s minus b gange med s minus c. Og læg igen mærke til, det er livsnødvendigt, at for at kunne benytte formlen, at vi har s udregnet først. Ja, lad os kigge på et eksempel, og her har vi en trekant, og det er en trekant, hvor a er lige med 6, b er lige med 5, og c er lige med 3 cm. Som vi snakkede om før, så er det nødvendigt, at man udregner s først, så den formel tager vi fat på først og indsætter i formlen, så den kommer til at hedde en halv gange med parentes begyndt 6 plus 5 plus 3, som er vores sidelængder i trekanten. Det udregner vi, og det giver en faktor på 7. Altså vores s er 7. Det skal vi bruge, når vi sætter ind i vores arealformel, og når vi sætter ind i arealformlen, så kommer det til at se således ud. Kvadratroden 7, som er vores s, gange med 7 minus 6, gange med 7 minus 5, gange med 7 minus 3. Det kan vi regne sammen på, og inde i vores parenteser får vi så 1, 2 og 4, og under kvadratrodstegnet giver det så 7 gange 1 gange 2 gange 4. Vi kan fjerne parenteserne, og så simpelthen bare regne det her ud, og så får vi, at arealet er kvadratrod 56. Og det giver et samlet areal på 7,48 cm, eller kvadratcentimeter, vel at mærke. Lad os tage et eksempel mere. Her har vi en lidt anderledes trekant med nogle lidt anderledes mål. Vi har a lige med 12, b lige med 11 og c lige med 13. Og igen starter vi med s, vores faktor s, som skal udregnes, og sætter ind i formlen, så den hedder en halv gange 12 gange 11, en halv gange 12 plus 11 plus 13. Og det vil sige, at vores faktor s bliver 18. Den tager vi med videre i vores arealformel, sætter ind, så den hedder kvadratrod 18 gange 18 minus 12 gange 18 minus 11 gange 18 minus 13. Vi udregner parenteserne først, og det vil sige, at den kommer til at hedde 18 gange 6 gange 7 gange 5. Vi fjerner parenteserne, og ganger det sammen under kvadratrodstegnet, og så får vi kvadratrod 3780, og det giver os et areal på 61,48 kubikcentimeter, eller kvadratcentimeter. Det var Heron's formel. Jeg håber, I er blevet klogere på den, og er klar til at arbejde i klassen.